Jamen, mit navn er Glenn Schmidt. Jeg er ejer af Schmidts Rengøring her i Sønderborg. Det har været nu igennem 16 år, men er nu også begyndt at se ind på et nyt segment, som hedder højtryk. Jamen, jeg var jo i markedet for at finde et nyt højtryksanlæg og begyndte at søge på nettet og kom frem til Dynajet. Ret hurtigt fik jeg aftalt med Kim, at jeg skulle op og se det her anlæg, som jeg havde forelsket mig lidt i. Et 500 bars højtryksanlæg, som kunne levere de ting, som vi søger efter af services. Selve dagen, hvor jeg havde den her rundtur, kom der også en anden tilfreds kunde ind ad døren med et anlæg, som skulle have en upgrade. Og det viser sig, at han har haft det her højtryksanlæg, som var monteret på en trailer, også i over 20 år. Så den følelse af, at man fik bekræftet historien, som Kim nu også fortalte på dagen, det gav mig også en følelse af, at jamen, det her anlæg er også noget, som ligesom kan holde min tid ud. Da valget ligesom kom til den her maskine, havde jeg også mulighed for at købe nogle ekstra tilbehør. Og der var der blandt andet nogle weed killer, fordi at det her anlæg netop kan køre kontinuerligt på 95 grader, hvilket der ikke er andre på markedet, der ligesom kan tilbyde. Så tanken om at kunne gå ud til en kunde og sige, nu hvor vi har renset jeres fliser, så kan vi faktisk lige fjerne jeres ukrudt i indkørslen, uden at bruge af nogen kemi. Det var virkelig noget, som tiltalte mig. Ikke alene rent miljømæssigt, men også noget i hensyn til vores ESG-regnskab. Så er det her anlæg virkelig noget, som kan styrke os professionelt. Altså efter leveringen, så kommer der en konsulent fra Sim Højtryk, HC, og er sammen med mig en hel formiddag, hvor han gennemgår anlægget, så man i trygge hænder efterfølgende også tør at arbejde sikkert med anlægget. Så jeg må bare sige, lige fra køb til levering til aflevering, der var det 100% i år. Jeg vil sige, hvis jeg skulle anbefale Dynajet til nogen andre, så kommer der i hvert fald de varmeste anbefalinger herfra. Jeg er virkelig glad for at have et anlæg stående her på matriklen med det navn på. Jeg er sikker på, at det vil kunne generere en fin omsætning for os her i firmaet, og også en professionel service, som vi virkelig søger.